Rammerne var både smukke og romantiske, da der var inviteret til bryllup i det sydfranske. På Chateau Vignelore skulle prins Joachims gode ven, Christian Scherfi, give sit ja til sin forlovede Agnete Agnø. Blandt gæsterne var Henriette og Peter Stenstrup med datteren Agathe. Tørklædedesigneren Charlotte Sparre og racerkøren Tom Christensen med fru Hanne ved sin side. Vennekredsen tæller Britt og Oscar Sisby. Og så naturligvis gommens gode ven, prins Joachim, som forlover, der med sin smukke prinsesse Marie under armen kastede royal glans over festen. Da gæsterne var vel ankommet, gik turen til fods til det lille kapel fra 1200-tallet, hvor den romantiske vielse skulle foregå. Vi er gamle, der rejser sammen og